Med Farco har jeg skabt en mere blød og rund sofa. Den har et meget mere feminint udtryk end de fleste sofaer. Den har sit helt eget formsprog. Den har et signal, som siger, kom og sid, vær hos mig. Jeg er ikke farlig, jeg er åben, jeg tager imod dig, jeg vil gerne være sammen med dig, jeg vil gerne siddes i, kom nu. Den har nogle fabelagtige, fine overgange mellem arm og forbund. Den har meget sådan bløde, runde, rare linjer. Hvis jeg skal tale om de detaljer, jeg har arbejdet med i Farco, så er det blandt andet den måde, som syningen løber rundt på her og forsvinder ind her, hvor den løber ned i den overgang, der er mellem forbund og arm, som så samtidig med er bløde og runde, så den får det der distinguerede feminine træk. Foden ned til gulvet er sådan en understregning af det feminine, men også skarpe. Det er nærmest sådan en stilethæl, som der står en smuk sko på. Hvis vi skal tale sædekomfort, så har jeg arbejdet med 2 forskellige typer. En klassisk, som er mere fast, og en premium, som er mere blød. Og derudover har jeg arbejdet med 2 forskellige ryghøjder, som klæder sofaen lige godt. Det betyder bare, at du har virkelig en mulighed for at customize din sofa, sådan den opfylder de krav, du har til den funktion og sædekomfort, du vil have i din sofa. Her på Farco, der har jeg arbejdet med den brede arm, som har det her distinguerede S dernede, som er med til at skabe det her feminine præg og det her de her bløde overgange. Jeg har en smalle arm, som har det fuldstændig samme udtryk. Altså med den bløde overgang og S'et, den er bare smallere. Så har jeg den samme smalle arm, som med en løs pude indenfor, som giver et lidt mere loosen op designmæssigt udtryk. Det er stadigvæk den samme sofa. Så det er en leg med, hvordan du synes, at du gerne vil have din sofa til at være.